Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag er der kommet sådan en fin John Deere traktor ind, og den er super fin. Det er nu ikke så meget den, vi skal snakke om i dag. Det er mere det, der sidder under den, selve klippeskjoldet. Fordi det har lige et par udfordringer. Lige for, og hvis der er nogen, der er meget nysgerrige omkring sådan en John Deere traktor her, Så er den udstyret med en 2-cylinder Kawasaki motor. Kører super, super godt og har masser af power. Men som sagt, det er ikke traktoren i dag. Så vi er heldige, så kommer vi tilbage til den en dag, men ikke i den her omgang. Når jeg klipper dækket, det er noget helt andet. Jeg har taget det ud fra maskinen, og jeg skal nok prøve at vise, hvordan man geninstallerer det. Men som I kan se, så hvis I har set sådan nogle før, sådan nogle klippebord eller klippedæk, så er der lidt flere remskiver på den her end sådan lige normalt. Og når man tager det her af, så er der del med flere. Og hvorfor er der det? Jamen det er der fordi, at på det her klippedæk, der kører knivene modsat hinanden. Normalt så, når man ser på klippedæk, jamen så kører knivene egentlig samme vej rundt. Det gør de ikke her. Her kører de modsat. Ejeren her, han havde en enkelt kommentar, da han kom med den. Han siger, når jeg slår græsplænen, så bliver der en stribe af uslået græs i midten, og det er irriterende. Og det skal vi jo prøve at se, hvorfor det er, og så skal jeg også nok prøve at vise, hvordan man fikser det. Der er lige en enkelt ting mere, der springer i øjnene. Det er remmen. Som I kan se her, så ser den ikke. Den ser ikke vanvittigt godt ud. Det gør den ikke, og den bør skiftes. Det her det er det, der hedder en. Det er en dobbelt A eller dobbelt B rem. Profilen på den. Det er måske lidt svært at se. Men den har ikke den der normale kileformet til en side. Den her er kileformet til begge sider. Og det er den, fordi at den her den løber både på forsiden og bagsiden på de her remhjul til knivene, den her og den her. Fordi selvfølgelig de render modsat, de render ikke samme vej. Men lad mig lige få jer op i et stativ, og så få den her om på siden, så skal jeg prøve at vise jer, hvad der er et af problemerne her. Så kom det lige om at stå på bagenden her. Hvis der er nogen af jer, der har set, at der er noget fedt og noget smør med, så er det fordi, jeg har allerede smurt klippebordet, mens jeg gik og ventede på reservedele. Men her har vi knivene, og nu skal jeg lige prøve at hente en ny kniv, fordi så skal jeg prøve at vise jer noget. Hvis I ved lidt om plæneklipper, eller har set med her hos Hobby Motor før, så ved I jo, at en kniv, den har det her æg. Skal vi se, om vi kan få kameraet til at fange det. Vi har sådan en vinkel her, og så har vi en, igen skarp, men en lige kant her. Og det er den her kant, som skal slå ind i græsset. Og hvis vi prøver at holde den her op imod, hvad skal vi prøve at holde den op imod? Nå, det kan vi ikke. Det prøver vi lige at gøre om et øjeblik. Hvis I kigger på dem her, så går jeg lige om bag ved klippedækket, og så drejer jeg remmen i den retning, som motoren kører. Og så kan I jo se, hvor de her knive de bevæger sig henad. I kan se, at den her den kører mod uret, og den her den kører med uret. Og kommer lige af her. Skal jeg lige være sikker på, at jeg selv kan huske det her. Yes. Den her, den kører mod uret. Og det er også ganske fint, fordi vi har ægget. Jeg ved ikke, om I lige kan se det her. Det har vi her. Så ved vi, at det her, det slår ind i græsset. Og det er, det er jo fuldstændig, som det skal være. Den anden herovre, som kører med uret. Så er det straks værre, fordi der har vi ægget heromme. Åh, hvor kameraet kan fange det. Måske.
Ja, den er meget, meget fin. Det er der en grund til. For den her, den kører med i uret. Og så kan I se, vingen til luft sidder her. Det er den, der slår ind i græsset. Så den her, den passer ikke til der, hvor den sidder. Så tænker man, kan bare vende den om? Nej, det kan man ikke. Fordi de her, de har en profil. Og det er der, hvor de nye knive, de kommer ind. Så lad mig lige få fundet de nye knive, og så lad os få dem sat på, fordi dem, der sidder på her, ja, de duer ikke. De er ikke det er ikke den rigtige størrelse, og det er ikke den rigtige udformning på dem. Og det er det, som giver et resultat, hvor når man har slået græsset, så er der en stribe nede i midten. Så lad mig lige finde de nye knive, og så lad os få dem monteret. Så fik jeg lige fundet knivene frem her, og de her, de er originale John Deere, og det er der en helt speciel grund til. Jeg vil se, hvis jeg får dem ud. Kommer der en monteringsvejledning, hvis man ikke har prøvet det før, men det tror jeg nu nok, vi skal se, om vi ikke kan komme på de her. Nu lige får jeg sat her på vognen her, og får kigget lidt på de her knive. Så kan man, nu skal vi lige se, om jeg kan få den her drejet rigtigt, og ind foran kameraet. Så kan man se på den ene her, der står left og et nummer. Og på den anden her, der står right og et nummer. Og det er jo henholdsvis venstre og højre. Og højre og venstre, det er i forhold til, når man sidder på sædet af maskinen, og klippebordet er monteret, så er det den kniv, der vender til højre, der er højre. Og den kniv, der er ud fra venstre hånd, der er til venstre. Og det vil sige, at den her er til højre, og nu skal jeg lige sørge for, at I kan se noget. Den her er til højre, og den derovre er til venstre. Og det er fordi, det er lidt omvendt, når det står sådan her. Og så har John Deere også leveret nogle nye bolte, og det har de, fordi det her, det er ikke sådan nogle nylock bolte. De her, de er faktisk, ikke sikkert, man kan se det, men de er faktisk klemt en lille smule sammen. Sådan at man får en masse friktion, når man skruer den på, og så virker den som låsebolt. Der er to slags bolte med her. Kan lige se dem her. Ja, nogle store, to store og to små. Og det er simpelthen fordi, de her knive, de passer på andre klippebord, hvor spindelakslerne er større. Og vi skal bruge de små i dag. Så det første, jeg vil gøre, det er, jeg vil lige tage den her af. Nej, det første, jeg vil gøre, det er lige at tjekke, at I kan se noget. Det kan I der. Så snupper vi lige den her. Der har vi så en holdeskive. Så kommer den ene kniv af. Den kan vi godt lægge herover, fordi den duer ikke til meget. Så skal vi have den højre kniv. Det er den her. Og der sidder, hvis I kan se, der er sådan et stjernemønster her. Der er også et stjernemønster på kniven, og der er det altså vigtigt, at man får det her ind at ligge helt op til, inden man begynder at spænde noget, fordi ellers så ødelægger man de der tapper. Vi sætter den nye bold på og skruer til her. Så garanterer jeg for, nu går den ikke derfra. Vi har vores skarpe knivdelen eller ægget her. Jeg vil lige gå om og trække i kileremmen i den retning, som jeg ved motoren kører. Og så se, yes, vi kører den her vej rundt, og vi har ægget her. Så den her, den er god. Det samme. Ups, det gør vi jo lige herovre. Så på med en ny møtrik. Så dobbelt tjekker vi lige, at der ikke er noget galt, og knivene ikke mødes, og det gør de ikke. I ser her, der er en lille smule luft. Så kan man sige, vil der så ikke blive en
Vil der så ikke blive en stribe der? Nej, det vil der ikke. Fordi hvis vi lige går lidt tilbage, så kan I se, det her, det der bliver monteret forrest på traktoren, og det står sådan en lille smule til en vinkel, så den skal I egentlig forestille jer, at den står lodret, så kan I egentlig se, at de to klippekasser her, de er faktisk lidt for skudt for hinanden. Og hver at de er det, så kan de jo række ind over hinanden, bare ikke på samme tid. Så det er lidt smart, det her. Men nu garanterer jeg for, nu laver den ingen striber, når den her den kommer ud og kører. Jeg får lige hurtigt ryddet op her, får lagt det her klippebord ned, fordi nu skal vi til at lege med remmen, og det er lettere omstændigt, men hvis vi nu gør det sammen, så skal det nok gå. Så jeg får lagt klippebordet ned, og hvis vi lige kører jer herom, det første vi skal have, det er det her plastikskjold. Og der sidder en bolt her, der holder den. Det gør slagnøglen hurtigt kål på. Så de her, de er lidt specielle. Fordi der sidder to tapper her og her. Det betyder, at man skal lige have den skubbet lidt bagud, inden man begynder at løfte i den. Så når man gør det alligevel, så kan de godt være temmelig. Temmelig træls at få af, men ja, jeg skal prøve at se, hvad der sker her. Sådan. Så kom den af. I kan se dem her. Der sidder sådan en tap her og en tap her. Man skal helst ikke brække dem af. De sidder ned i sådan nogle skribe, der sidder en her, og så sidder der en herover og gemmer sig. Så er det sådan, at den her rem, den sidder rigtig, rigtig godt fast, og normalt så kan man lige vride remmen omkring. I kan se, den er faktisk bukket lidt ud. Den skal vi lige have, have bukket tilbage, når vi er færdige. Men man kan ikke få den her rem af. Så det jeg vil gøre, det er, at jeg vil lige løsne alle de remhjul, som sidder lidt i vejen. Eller ikke som sidder i vejen, som sidder sådan, at man ikke kan få remmen af. Sad ikke ret godt fast den der. Nå, vi har den der. De to store her, så skal vi lige have en lidt større top. Så tror jeg, at tingene er sådan rimelig løse. Så er det bare med at få det her, så vi kan få det her vriklet ud herfra. Så, den går ikke der. Den virker ikke til at ville så ret meget. Ja. Skal jeg lige prøve at hente et lille koben. Vi kan få den til at give sig lidt. Der kom den. Det er træls, så skal han aftrækker på alle de her, fordi ja. Så den her ind, den løsner sig. Sådan, den store her. Kom så. Skal du også lige have lidt hjælp? Jeg er ikke meget for den her. Sådan, der kom den. Dig der. Så har vi herinde. Hvordan skal helt af den her? Sådan. Så. Nu lige kommer der ned igen. Vi skal nok have den løsnet lige bagefter. Så. Et stykke slidt rem. Lad mig lige komme over og finde den nye rem. Så skal vi lige have målt op, eller lagt dem op for hinanden, for at se, at den nye rem, den passer. Jeg har den nye rem her, hvis der er nogen, der er interesseret. Så står der lidt numre her. Og lad os prøve at få den pakket ud, og se, hvad det er for noget, det her.
om den er lang nok. Det er jo altid spændende. Jeg synes, den virker noget kortere, den her. Det må jeg ærlig indrømme. Jeg har lige for det her lagt op ned på gulvet, og så får vi lige tjekket, at de er lige lange. Jamen, fik jeg målt remmen ud, og typisk. Den var jo ikke lang nok, så jeg har fået den forkerte. Men heldigvis så er det magisk, jo, når man laver de her film, det er, at I kan ikke mærke, at der lige er gået et par dage siden, jeg slukkede kameraet sidst. Jeg har fået den forhåbentlig rigtige rem. Den har en lidt anden farve. Det gør ingen forskel. Det er stadigvæk en John Deere rem. Og håber kameraet kan fange nummeret her. Så det vi skal have gjort, vi skal have sat den på. Og jeg har lige løsnet, det gjorde vi jo før, der har vi løsnet alle de her, fordi vi skal have den her rem smidt ind under alle de forskellige, der sidder alle de her, ikke opstrammere, men holdere, som gør, at remmen ikke går af. Og så er der det rigtig smarte, og det kan vi se herover. Vi zoomer lige. Der er simpelthen en tegning af, hvordan remmen den skal gå mellem alle de her hjul. Så tricket det er at prøve at se, om vi kan følge den. Hvis I har mistet orienteringen her i alt det her remsnakværk, så er det her fremad. Det er op mod næsen af plæneklipperen, og de to beslag her, det er centerbeslagen, der sidder ind under maven på maskinen. Så lad os prøve at se, om vi kan få det her uhyre her. Det er en frygtelig lang en. Jeg har målt den gamle, og den er 3,9 meter. Så i omkreds. Så den nye her, den er jo nok noget lige den. Men lad os prøve at se. Det første vi skal, det er, at vi skal vi skal rundt her, og så skal vi herop. Og der sidder den holder her. Så prøv at se, om vi kan lige tage den her af. Den sat derned. Yes. På med den her igen. I hvert fald noget af vejen. Sådan. Så skal vi... Vi har noget, der går hele vejen derover. Så skal den her... Så tager vi lige den her af. Sådan. Så der er godt nok mange ting at holde styr på her. Sådan. Så lige op på der. Og den her, den går så op til motoren. Så skal vi rundt herover. Det ser ud til at gå meget godt af sig selv her. Jeg tror lige, den tab der, den giver vi lige med en hammer bagefter. Den ser ud som, den har været bøjet lidt ud. Så skal vi herop. Og der skal vi også forbi den der. Sådan. Så kan du nu hoppe derned på næste. Så. Så løber vi den her på. Og så skal den, lad os se, hvor er vi henne her der. Så skal vi faktisk her rundt om. Skal se, vi skal udenom. Nej, vi skal herover først. Det er lige med at læse tegningen. Vi skal derover. Skal vi udenom eller indenom? Vi skal udenom, så skal den der sidde der. Sådan. Og så skal den ind. Sådan der. Så, og så skal vi herover. Så skal vi lige få der i. Så kommer vi rundt her, og så skal den faktisk gå op til motoren der. Jeg synes det her er det. Nej. Jeg var ved at snyde. Vi skal hernede først, fordi jeg prøver at forstå det her, det gik sådan ligesom på hinanden. Så vi var ved at glemme den her. Ja. Det er med dig. Så.
sådan der. Så er det sådan, at den her, når man lige løsner den her, så sidder de lige sådan her. Så kan man få dem sat på maskinen, og så sidder det et eller andet sted her, hvor de her forhåbentlig ikke gnider for meget på hinanden. Men det får vi jo at se, når vi får den sat på. Vi skal lige have spændt noget fast igen, så vi ikke glemmer det. Så skifter vi lige til nummeret større. Der. Man kan selvfølgelig godt spænde dem med en almindelig skruenøgle, men så skal man have et eller andet, og man kan lave modhold med her, fordi de skal faktisk spændes temmelig hårdt. Så har man sådan en her, eller ja, de der billige, man kan få, til luft, de er også ganske udmærket til det her. Men næste skridt, det er at få den her manøvreret ind under traktoren. Og det vil jeg lige prøve at sætte op til, sådan at der er en chance for, at I også kan se, hvad der foregår ind under den. Jamen, så er klippebordet ved at være klar til at blive sat derind. Som sagt, det sidder i tre punkter. Der sidder en bøjle her, den ser vi lige om lidt. Så er der to beslag her, vi skal op og ramme. At det er den, der løfter klippebordet. Men jeg tænkte, at jeg måske lige kunne sætte jer herover. Så er der måske en chance for, at I kan se noget, hvis I ikke vælter. Altså, fordi det er den mindste træfod, jeg har her. Den er altså ikke super stabil. I kan lige se bøjlen, den forreste bøjle, der er her. Så lad os prøve at se, om det virker, det her. Det kan jo godt ske, at vi lige skal løfte det her, så det kommer alt for meget op og slås med tæppet. Sådan. Så er den der inde under maskinen. Så skal vi lige herom. Så håber jeg, at I kan stå der, mens jeg lige får den her manøvreret hen, hvor den der, den skal sidde der. Så er vi i hvert fald nogenlunde centreret. Så er spørgsmålet, sætter vi remmen på først eller bagefter? Jeg tror altså, vi gør bagefter. Tror jeg. Så skal vi herind til den første. Den her pedal her, det er jo den, der hæver og sænker klippebordet. Og den kan jeg tage lidt ved her, så kan vi se, om vi ikke kan få noget til at passe her. Næsten. Næsten. Jeg tror, det går det der. Det kan være. Jeg tror, det går. Jeg tror, man ikke får fingrene i klemme. Så er der sådan nogle bolde, og okay, jeg faktisk ikke huske, om de sidder. Nej, der er vidnemærker. Kan I se de der ringe der? Det er fra den her lidt sindssyg John Deere clips. Hvorfor kunne de ikke bare bruge en hårnål? Kan de ikke. Men lad os prøve at se, om vi kan få noget til at passe her på en eller anden måde. Uden at... det er godt nok svært at komme derind. Se, der er vi den. Der var den. Sådan. Så skal vi lige have vores pin i her. Sådan. Da-da. Det går jeg lige om at gøre på den anden side, og så skal vi have taklet og få sat remmen på. Så fik jeg den sidste bold i. Så skal vi have remmen herop, og det vil jeg gå om til den anden side og gøre det deromfra, fordi man har den der udløserarm, vi så, da vi satte remmen på, og den skal man lige have ved, samtidig med, at man sætter remmen herop på plads. Så det går jeg lige over og gør.
så tror jeg faktisk, at remmen er ved at være der. Vi skal bare lige have det testet. Og jeg tror bare, vi lærer at være nede i for perspektiv. Og så får jeg lige traktoren flyttet sådan, den ikke æder min mod derovre, når vi starter den. Og så skal vi lige se, om det her det duer. Ved I hvad? Så går jeg lige op og starter traktoren. Og så starter jeg klippebordet. Og så passer I på, hvis der kommer sten eller andre ting flyvende. Så så kommer noget også til at larme lidt det her. Det kan være, at vi skal have lidt mere gas på, inden vi slår P2'en til. Ikke dårligt. Lad mig lige få sat skjoldet på. Så har jeg skjoldet her. Det er det der med, at de skal skubbes i de her huller, og så trykkes ind på plads. Det kan altså godt være lidt bøvlig nogle gange. Den er der. Den er der. Hullet her ligner rimelig op. Sådan der. Så lige den der. Så er det bare med at få den her i. Sådan. Jamen, jeg mangler egentlig bare lige at skal ud og køre en tur og se, om den slår ordentligt. Og så er vi faktisk færdige med lige at få kigget på, hvordan man skifter kilderimmen. I hvert fald på sådan en John Deere her med et lidt specielt klippeskjold. Hvis I selv skal i gang med det her derhjemme, så er det en rigtig god idé lige at først få fundet ud af, hvilke punkter er klippebordet gjort fast på traktoren med. Få taget nogle billeder af det. Og hvis I synes, det er lidt uoverskueligt med det der med remmen, og I ikke har sådan en fin tegning, ligesom der var på det her klippebord, jamen ved I hvad, igen, tag et billede af det. Tag noget video af det. De fleste telefoner kan godt lave en videosekvens. Og så er det hele meget nemmere. Hvis der er mange af de her medløber og opstrammerhjul og remskiver og hvad de ellers hedder, jamen ved I hvad, så nummererer dem, inden I skiller det ad. Så ved I, nummer 1 skal sidde der, og 2 og 3, og så tager et billede af det. Så er I rimelig godt dækket ind, når I skal til at samle igen. Det var, hvad jeg havde med den her gang. Jeg håber, I synes, det var interessant. Og hvis I vil give en tommel op på videoen, så vil det bare være rigtig dejligt. Hvis I ikke abonnerer på Hobby Motor, og I mener, I har fået lidt hjælp i dag, eller måske bare underholdning, så vil det jo være fedt, hvis I vil abonnere på kanalen. Det er jo altid rart at få abonnenter på sådan en YouTube-kanal. Indtil vi finder noget nyt at skrue i, eller andet at skrue i, som sædvanligt, så må I jo have det rigtig godt. Hej!